Hvem er han? Hvem er hun? Hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre alt det de gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode ind i min fantasi? Hvem er han? Hvem er hun? Hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre alt det de gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode ind i min fantasi? Hvem er han? Hvem er hun? Hvem er de? Hvorfor er det lige jeg vil høre det de gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode ind i min egen fantasi? Jeg kan mærke mine tanker, de vandrer som den sygeste dranker på alle mulige stoffer. Christoffer, gå nu væk med dig. Jeg ved du lægger ind i fantasien på mig. Jeg har så mange gange set det ske, at jeg hører stemmer der ikke helt hører til. Jeg kan se at hun prøver på at få mig op at stå, men hun er syg fantasi, jo. For hvem er han, hvem er hun og hvem er det? Hvorfor er det jeg vil høre det de gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode i min fantasi? For hvem er hun og hvem er han og hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre det de så gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode inde i min fantasi? For hvem er han og hvem er hun og hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre det de gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode inde i min fantasi? Jeg ved ikke hvad jeg skal sige, det er lige før jeg begynder at skrige. Hver gang jeg tænker på min far, når han var alt for stiv, var han ikke andet end en nar. Men den tid er forbi. Hey, lad mig lige suge et hoved mere på den bong, fordi så ved vi, den er helt fjong. Hvis du ikke helt fatter min point, så kom med og tag et sug af min jong for. Ja, hvem er hun, hvem er han, hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre det de gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig imod alt det gode i min fantasi? Hvem er han, hvem er hun, hvem er de? Hvorfor vil jeg så gerne høre hvad det er de har at sige? Hvorfor ligner de nogen der går i krig imod alt det gode ind i min fantasi? Hvem er han og hvem er hun og hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre de så gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der vil at gå i krig mod alt det gode ind i min fantasi? Jeg ved det ikke bro, men nu må vi passe på. Jeg kan mærke at jeg får et overdrevet flow. Du er min bror, jeg er en hår, bare sig det som det er. Det er svært at lade pikken være, men det er mine tanker der dranker, det er bare fordi jeg har dem. Tro mig, jeg kan hurtigt tage min tager. Hvem er han, hvem er hun og hvem er de? Hvorfor er det jeg vil høre det de så gerne vil sige? Hvorfor ligner de nogen der er ved at gå i krig mod alt det gode ind i min fantasi?